Hej Daniel fra Skumtøsen. Har du også problemer med det der sorte snaste, der kommer ud på badeværelset i fugerne? Så prøv lige at se med her. Det er det her, jeg snakker om. Du ved, der hvor badeforhænget har sittet, og der ikke rigtig er blevet luftet ud, så der kommer de her trælse sorte pletter. Men jeg har lige løsning til dig her. En mug og skimmel fjerner. Det er vejen frem. Skal vi prøve at se? Så vi påfører, vi har åbnet vinduet, vi passer på, at det ikke rammer noget, det ikke må ramme. Så god udluftning, og så lige lidt på der. Så lader vi det sidde og arbejde i en 5 minutter. Tid hedder det, og så går vi i gang med fugebørsten ind i alle sprækkerne. Så har det trukket, så går jeg bare i gang med fugebørsten. Det går godt rundt. Og noget af det er bare de steder grimme fliser, og det beklager jeg, men det er sådan lidt badeværelse. Og så skal vi have skyllet over, og så I hvor hurtigt det forsvandt. Så det her, det er det endelige resultat. Det er sådan, at fugen kommer til at se ud. Og vi gik altså for det her. Det her, der har jeg ikke været. Bare lige for at give en indikation af, at vi går altså for det her. Og ned på det her. Med 2 minutter med den her. Ikke engang. Lige sprøjt det på. Lad det sidde og virke i 3 minutters tid, 5 minutters tid. Og skrub efter. Skyld efter. Og så får du også ren og flot fuge igen. Det blev sagt sus med, at flot gjorde det ikke det. Så husk handsker, god udluftning, og så er du næsten i mål. Ses vi. Hej!